Gro i byen er et projekt startet i København. Gro i byens mission er at gøre det nemt for byfolket at gro noget af deres eget mad i hjemmet. Der er mange fordele ved at gro selv. Når vi gror hjemme, nedsætter vi vores forbrug i dagligvareforretningerne. Vi skærer ned på unødig transport af fødevarer. Vi får en bedre forståelse af, hvor vores mad kommer fra. Og vi får en større viden omkring, hvad vi spiser. Vi gør altså vejen fra jord til bord kortere. Så hvorfor gror vi ikke allerede meget mere selv? En af grundene kan være, at det er svært at finde alle materialerne. De er spredt i mange forskellige butikker. Og det med at så, vande og holde ved lige, kan også være svært at finde ud af. Det har Gro i byen lavet en løsning på. Vi vil gøre det nemt for alle at gro i byen. Så vi har samlet alt, du behøver under et tag, og lavet et komplet gro-kit til byhjemmet. Du får grokasse, frø, jord og guide i et produkt. Formålet med Gro i byens produkt er, at det skal være nemt og simpelt for alle at gå til. Så alt hvad du skal gøre, er at komme jord i din grokasse, så dine frø og nyde din lokalt dyrkede mad direkte fra din egen vindueskarm. Når du gror hjemme, aflaster du miljøet ved at skrue ned for dit forbrug og derved unødig transport. Du kan nyde godt af lokalt dyrkede fødevarer uden e-numre eller pesticider, og du bliver en del af et fællesskab, som skaber en sundere og grønnere by for dig og byfolket. Du kan finde mere information om Gro i byen på vores hjemmeside groibyen.dk eller på Facebook. Lad os sammen gøre vejen fra jord til bord kortere.